Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Min mus sidder fast. Jeg kan godt lide. Lige for, og der er den. Tak, der fik jeg min mus igen. Godt. Men, i en af mine sidste videoer, købte jeg Hawkeye. Hawkeye, der er sådan et klap Hawkeye. Og jeg valgte Hawkeye, på grund af, at der er en superhelt i Marvel-universet, som hedder Hawkeye. Og det eneste, han kan, det er at skyde med en bål. Men ja, det var også det eneste. Og det føler jeg lidt dejligt på den her. Det er sådan lidt bare sådan. Det er bare en gratis hest. Der er en lidt mere over den. Og så har jeg Mørk og Queen, og jeg har givet nogle slejfer op. Jeg ved ikke, om det er pænt. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om det her. Men jeg synes, det er ret sødt, at de har sådan en slejfer af nedenunder, som også bare en gratis. Jeg troede, det var sådan en slags. Og hun sætter en slejf på, hvis jeg nu var sådan. Og jeg har holdt det meget her på den her taske. Men jeg har også fået en ny hest, så det seneste. Og jeg mener ikke om Hawkeye, men jeg har fået en finsk ny hest. Og det fik jeg rigtig meget, da den kom ud. Men så var det så, at jeg gad ligesom at lave et update-video, som jeg gad sætte den ind i. Men så næste uge, der kom der så det her tøj, og så gad jeg ligesom at sætte det sammen. Men så kom jeg til at lave det fucking mærkeligt. Så den til at filme noget helt forkert noget, så det blev sådan 2 sekunders klip. Oh my god, man. Så ja, derfor så er det altså de der klip der af 2 sekunder gang af videoen, jeg har optog. Som blev med sådan 500 af dem, eller sådan noget, jeg ved ikke hvor meget der var. Jeg gik 500, det var en ret lang video. Men ja, Mel Queen, du glæder lidt, fordi at jeg jo ligesom købt en ny hest. Og der filmede det jo faktisk. Og det var ikke noget, der blev lagt. Så jeg synes, vi burde se det sådan, at det er kommet ud på YouTube, for det var egentlig ret godt, der det talt. Altså, ja. Ja, det var ikke ret underhånd. Så ja, det var egentlig bare det, jeg kan lide at sige hurtigt. Og ja, det er Filippa Rosa Flight, som vælger. Den finske hest, jeg skal have. Og hun har en YouTube-kanal, der hedder Maybe Play, tror jeg. Og jeg har optaget en video, hvor jeg reagerer på en af hendes videoer, som snart kommer op. Og det var også derfor, jeg faktisk gad godt af hende til at vælge min hest. Fordi at i den video, jeg så, der vælger hun nogle hest. Og derfor synes jeg, det var meget vigtigt, at hun skulle vælge min hest. Så det kører lidt med. Videoen ikke kommer op endnu, lige hvor jeg optager den. Så jeg tænkte, måske lidt forvirrende, men jeg tror nok, at videoen snart kommer op med det, så det bør nok bringe lidt mere. Men nu har jeg snakket for meget. Det er en virkelig lang intro. Jeg ved det godt. Jeg snakker så meget i dag. Jeg ved ikke hvorfor. Måske fordi jeg kan snakke for meget. Okay, lad os komme ud og lad os købe den freaking hest. Okay, lad os vælge en hest til mig, ikke også? Jo. Godt, kom i gang. Lad os gå ind og kigge på den. Så jeg så ligesom din seje video, hvor du sådan skulle vælge hest til en person, og så gik du bare sådan rundt, og sådan, var sådan, hvilken et skulle det være? Og jeg ved ikke, skal du have tid til det nu, eller må jeg gerne være sådan i vidder, eller hvad? Jeg tænker jeg godt, du må. Okay, tak. Så vil jeg gå i andet opkald. Prøv at holde det for dig selv. Ja, jeg taler bare for mig selv. Ja. Okay, hvad synes du egentlig om den her? Jeg skal lige ned på jorden. Ned på jorden med mig. Jeg synes egentlig, jeg kan godt lide, hvad hedder det, manen til nu. Men er det ikke noget med, at de også kan lægge sig ned? Det er det bare mig. Jo, kan du ikke derned? Jeg kan godt lide, at de er lidt små. Det kan jeg godt lide. Ja, det er også en pony, så det giver vist så sødt, at de er små. Er det en pony? Ja, det tænker jeg da. Er det en pony? Er det en pony? Hedder den ikke finlandsk pony? Hedder den ikke finlandsk pony? Nej, det gør den ikke. Jo, den hedder Robusti. Nej, jeg tror, den hedder noget med en pony. Nej, den hedder finsk kolbrød. Jamen, altså, den er jo meget mindre end min hest, så jeg tænker da. Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, det er en lille hest. Det finder du ud af. Ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om den. Jeg ved ikke helt, om den er pæn eller grim, eller om jeg bare sætter barn alt for højt op til den første, jeg kigger på. Jeg synes, den er vel okay. Ja, det er ikke min favorit.
den Jeg prøver lige at skjule mig selv, og så kigge på den. Men altså, jeg elsker den sådan detaljer i hovedet, hvis du ved, hvad jeg mener. Jeg har jo den hest i virkeligheden, så den er vel men sød. Du... Jeg tror, den skriver sig bedre, hvis jeg købte den. Har du ikke en hest i virkeligheden? Nej. Hvorfor er det så underligt? Det her er det heller ikke. Jamen, jeg kigger jo ikke normalt ikke på heste. Jeg rider ikke engang på heste. Men det gør det heller ikke. Jamen, okay, lad os komme videre. Næste fuckbow. Og alle mulige mennesker. Yeah. Nej, der er en spoiler. Ja, jeg ignorerer dig. Jeg opdagede det engang. Jeg opdagede engang, at det var sådan en fint. Jeg havde faktisk også sagt, og så kiggede jeg tilbage, og jeg var sådan, når det her. Jeg har altid haft problemer med at finde folk med. Jeg ved ikke, hvad for. Okay, så hvad har vi herovre? Lad os bare sus over. Og det er bare for Grønland. Ej, nu kommer jeg til at bruge stærk grøns igen. Hvorfor? Jeg ved ikke. Du skal bare trække på Jovic Shillings. Og jeg kan huske den gang et køllehors, der kom. Nå, jeg kører. Åh. Nå, men det der. Altså, jeg var der den dag, og der var der mange flere personer, kan jeg bare lige sige. Der var der sådan propfyldt. Det er fordi, der er mange, der godt kan lide køles. Men jeg synes altså, at jeg har propfyldt. Ja. Godt, hvor er du henne? Der er du. Kom herover til mig. Jeg er den farverige Pinkie Pie. Nå, ja. Her er Pinkie Pie. Godt, vi har den her lidt. Den her nuser. Den er nuser. Er den nuser? Ja, jeg ved ikke hvorfor. Prøv at se hendes hoved, hvis du sådan zoomer helt ind på den. Hendes øjne var mega nuttede. Den gør det samme som en fris, og det der med, at det sådan smiger. Elsker. Ja. Jeg synes bare, at dens farve er lidt kedelig. Ja, men jeg tænker det samme, men sådan selve hovedet kan jeg rigtig godt lide. Ja, hovedet er pænt. Så har vi den her over. Ja. Den er rød. 12-tallet til Filippa der. Den var rød. Det var rød, det er rigtigt. Og den kan modstå kul. Er det bare mig, eller vi starter det bare gerne? Alle heste skal modstå kul. Det er derfor, jeg hedder Andalusia, jeg kan. Det er derfor, jeg har den her. Ja, men det er på grund af arabiske fuldblodsheste. Eller andre heste, de kan jo ikke lægge tåle det. De er grimme. Jeg hedder araber. Godt, der er masser, der står herovre, så det må være en pæn hest. Den her er flot. Den er flot. Hvor? Herovre. Det er sådan, du kan lige kigge forbi ved siden af araberne. Der er der en mega flot hest. Men som folk åbenbart ikke er interesseret i. Jeg kan godt se dig der. Det var umuligt at trykke den. Jeg ved ikke, hvorfor mere jeg elsker den. Jeg elsker den sådan hård. Og det ligner, den har grine på. Prøv at se, den har sådan en der, hvor den ligesom går ned, så det er sådan om, at den ikke har fået nok sol eller sådan noget. Der er fuck. Min hest kan ikke lide så meget. Så det er bare sådan, nah. Jeg ved ikke, jeg elsker åbenbart bare den sådan farve heste. Altså, hvis du skulle bruge den der for 1-10, ville du så bruge den? Okay, men der er også en anden en. Der er flere nu. Er der en til? Ja, der er flere. Nå ja, det var den der spoiler. Det er spoiler. Okay. Jeg kan ikke godt lide spoileren. Jeg giver den et hjert. Jeg kan godt lide den, ja. Jeg synes, at den er flot, fordi den er gråskimmel. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har noget med gråskimmel. Okay. Jeg har også noget for gråskimmel. Jeg ved ikke, hvorfor. De to piger, der spiller en sarsabel, som begge tror er noget for gråskimmel. Oh my god, der er mere og mere. Okay, du giver mange hjerter der. Nå, jamen det var ikke til den her. Det var til den anden. Jeg skulle bare give et, og så kom jeg. Nej, den er fin. Den ligner sådan, er vi enige om, den ligner sådan lidt den der, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder, men de der, de der heste over i Starshine. Ja, det var præcis, jeg tænker. Quarter horse. Er det ikke det, det hedder?
Kvarterhus eller sådan. Kvarterhus. Og der er en til. Der er en til. What? Ej, okay, okay. Det er hvor mange? Den er palomine. Øj, det var faktisk virkelig pænt. Ej, den er meget lille. Ligner den sådan en sunflower solsikke? I don't know. Nej, det gør den ikke. Den kan jeg også godt lide. Den giver ondt. Den giver ondt. Den ligner sådan en lille, sådan en lille en. Den er ikke sådan, det er ikke bare den største eller noget. Okay, se. Er dem her? Okay, nu prøver jeg lige at gå i shopping mode, og så tager de. Okay, så hvilken af de her heste kan du sådan bedst lide? Hvis jeg selv skulle have en, så ville jeg nok enten vælge den sådan gråskinnede, fordi jeg ved ikke, jeg elsker gråskinnede heste, eller den palomine. Okay. Jeg tager mig sammen til at købe en palomine. Okay, det her, så jeg er lidt imellem, er den sorte her? Jeg synes, den er så sød. Jeg kan også godt lide den gråskinnede. Den palomine synes jeg er sød, men jeg heller mest den gråskinnede. Jeg er ikke så fan af palomine ting. Nej, jeg ved ikke. Det er nok fordi, jeg ikke har nogen palomine, nogen heste, mens jeg har en sort hest. Ja, for lige bare nu sker det, hvor vi laver en triple view, og så siger du, hvilken hest du køber, okay? Eller jeg går bare rundt. Oh god, det er du så god til. Det er din mind trick, du laver hele tiden. Jeg kan godt lide, hvis du bliver pisseskuffet over den, jeg sådan har valgt, så er jeg bare vendt til en arabe. Prøv at forestille dig, hvis jeg valgte den med araber. Jeg køber den ikke. Kunne have en finsk, finsk koldfod forresten, så no. Den her. Bare roligt, det er det ikke. Det er den her, du skal have. Jeg er ærlig, bare rolig. Den her gang er jeg. Jeg besluttede mig, før du spurgte. Så hvis jeg havde sagt noget før, ville jeg nok have valgt den sorte. Åh, det var så. Hvad skal den hedde? Jeg skal lige til Fort Pinsa, fordi jeg er fattig. Spørg mig ikke, hvorfor. Fordi jeg har sådan en koncept. Okay, så Spider Girl er navnet. Ja, Spider Girl. På grund af, sig grundene, Filippa. Sig grundene. Det er fordi, at vi kan åbenbart godt lide Spider-Man, og derfor så er der jo Spider-Man, Spider-Boy og Spider-Girl. Og Spider-Girl er den hvide, så derfor har vi valgt, at hvor den grå, så skal den da hedde det. Ja, ja, og der er også en, der er sådan en Spider-Boy, så begynder man bare faktisk at være Spider-Man. Og det bliver den sorte, så det næste her køber, så er jeg en Spider-Girl, Spider-Boy. Måske. Nå, jeg køber den nu. Du tæller ned. 3, 2, tillykke med din nye hest. Din nye fine hest, vi har afleveret din hjemmestald. Du kan finde den i din bås i din stald. Udråbstegn. Alt muligt held og lykke med din nye hest. Udråbstegn. Måske burde du bare gå væk. Nå, det smutter jeg ikke. Okay. Det rammer hjertet. I like it. Det vil jeg gerne have på billedet, faktisk. Jeg står herovre og chiller. Men jeg skal lige lade ind. Jeg får bare ikke ud, som om du står der. Du er seriøst i gang med at gå ind i en stige. Jeg står derinde. Jeg kan prøve igen. Sådan nu står jeg derinde. Nej, altså du står ikke i stigen. Du er direkte. Og her har vi hesten med et lidt pænere nyere sæt på. For det vi fik i onsdags, det her. Og så tænkte jeg, at det lille af, det passede ret godt, for det var lidt Ghost Spider-agtigt med det lille af. Ja, men jeg kan godt lide Ghost Spider. Ghost Spider er mega sød. Og så tænkte jeg, hvorfor Ghost Spider? Hed den ikke lige Spider Girl? Jo, det gjorde den. Den hed Spider Girl. Men
Men jeg fandt lidt ud af det der med Spider Girl, og det var en anden person, en Ghost Spider, som egentlig var hende, der kunne Stacy, som er Spider Girl. Og det hedder tegneserien, den hedder Ghost Spider, ikke Spider Girl. Så jeg tænkte, at faktisk for første gang, så havde jeg faktisk lyst til at faktisk lave min hest navn om. Så det brugte jeg lige 100 stakkons på, for den lort, men det kunne jeg ikke leve med, at det hedder Spider Girl. Fordi jeg vil gerne have en Spider Girl senere måske. Jeg ved det. Men her har vi Spider Girl, og Spider Girl er rigtig sød, og jeg har givet et pænt sæt her. Ulala. Det er meget pænt, og jeg købte en sæt. Det gjorde jeg også i onsdags. Jeg har virkelig shoppet så meget mok, at jeg er nede på 9.000 stakkons. 9.000 stakkons. Altså. Jeg kommer ikke til at købe plads i en stykke tid nu, fordi jeg vil gerne op på 10.000, inden jeg køber en hest, eller i hvert fald inden jeg faktisk bruger dem igen. Så ja, det er en klippet at bruge stakkons på, jeg er virkelig bare min heste. Men ellers så forventer det ikke, at jeg vil købe heste, hvis det kommer heste eller magiske heste op. Så vil jeg nok ikke lide det. Men mindre det er sådan sygt pæn, at jeg bare skal dem i selv. Men ellers nej. Men ja, det var ellers alt for den her video, hvor Star Stable firmaet tømmer mine stakkons. Det burde det egentlig bare hedde. Det hedder vi ikke videoen, fordi fucking godt det er gjort. Men husk at like videoen, og husk at abonnere til min kanal, fordi der er faktisk 60% af jer, som ser mine videoer, som egentlig ikke abonnerer. Og det er jo super skam, at I gør det. Men det holder, men det er også de fleste, de ser også min kortfilm. Men hvis du har set min kortfilm og ikke abonneret dengang eller et eller andet, så gør det nu. Hvad venter du på? Det er en fed kanal, og du kan se videoer, som er rigtig gode. Ja, nu er det. Men ja, ellers er der ikke mere at sige i den her video end. Bye bye.